Det er jo dyrt i sådan en kram, det der. Og man føler sig noget i livet, når man står overfor dem. Man kan se det her. En mobil radar. Jeg ved ikke rigtig, hvad for en funktion den har haft, den her. Sind die Tungen.
Har vi jo sådan en Fatman-bomben, som jo er temmelig verdensberømt. Men der er nok ikke så meget atom i den der. Jeg ser meget godt det samme. Так верхняя граница поражения увеличилась до 30 километров.